Nu skal du møde en mand, der kommer fra Hadsund i Nordjylland. Han er uddannet bygningsingeniør. Han er blevet 51 år gammel. Og i dag der ernærer han sig som en som agent. Velkommen, Ebbe Sand. Mange tak. Du er jo cyklet frisk fra Hellerup og herinde næsten midt i byen. Hvorfor har du ikke taget din store bil? Jeg synes, det er nemmere. Nu er det dejligt godt vejr i dag, og jeg nyder at cykle. Det er også lidt lettere at finde en parkeringsplads her i København som på med en cykel. Og på cyklen har du haft en pose fyldt med tekstilminder fra din karriere. En helvedes masse fodboldtrøjer fra den lange karriere, du har haft i fodbold. Den skal vi også igennem. Hvordan har du dem derhjemme? Ligger de sådan en flyttekasse eller hvad? Ja, de lægger ikke i en bankboks lige frem, men ja, de lægger i en kasse, så de vigtigste, dem har jeg derhjemme, og så har jeg en del ude på et lager også, så ja, jeg har rigtig mange trøjer liggende stadigvæk. Mennesket og målmaskinen Ebbe Sand er gæst i denne udgave af Vi Elsker Fodbold. Masser af trøjer er der også gået en masse år, Ebbe. Det er 17 år siden, du spillede din sidste store fodboldkamp. Savner du bruset, savner du spændingen, savner du det at løbe det rundt derinde og score mål? Ja, det vil jeg sige, det gjorde jeg lige i forlængelse af, at jeg stoppede min aktive karriere. Der kunne jeg godt savne det, men ja, det er vildt, når du siger 17 år, fordi det er jo det, fodbold kan, når vi snakker om alle de oplevelser og passionen ved spil. Så når jeg kigger tilbage og tænker tilbage på kampen, så føles det ikke som 17 år. Men jeg vil sige, i forlængelse af min karriere, hvor jeg var inde omkring A-landshold som angrebstræner, der kunne jeg godt mærke, når jeg stod på de store stadion, at det kriblede lidt i benene. Er det sådan noget, du ligger, når du er ved at falde i søvn på puden om aftenen og tænker, gud, så var der også den kamp, og så skete der det? Nej, ikke mere. Det er der trods alt ikke. Men det er mere det der med, når jeg så bliver spurgt ind til det, så er det helt utroligt, når man tænker over, hvor mange år det er siden, hvor let det er at fremkalde minderne og fremkalde næsten hver enkelt kamp og hver enkelt mål. Vi tager den vildeste tur, så meget vi kan nå, ned af din meget, meget flotte memory lane den næste lille times tid, Ebbe. Kan du huske, hvor mange mål du lavede i din karriere, hvis vi lægger sammen for Brøndby, Schalke 04 og landsholdet? Og det er fra Superliga-målen i Brøndby går ud fra. Jeg tror, jeg runder så godt 200 mål så. Ja, vi har faktisk, jeg sidder og regnet på det. Du kan se skiltet her. Der var du lige overkant, men 180 mål for de her tre fantastiske fodboldhold. Ja. Det er vel også godt nok. Så har du også været årets spiller i Superligaen, topscorer både i Bundesligaen og i Superligaen. Er du sådan, når du kigger tilbage, tilfreds med alt det, der skete? Ja, det er jeg. Meget tilfreds. Altså, jeg havde jo egentlig ikke drømt om tidlig i min karriere, at det overhovedet skulle ende der som professionel fodboldspiller, når jeg kigger tilbage på min karriere og de klubber og de mål, jamen, så fik jeg det maksimale ud af det talent, jeg havde. Og vi skal også tale om det nu, for det lå godt nok ikke i kortene, Ebbe, at du skulle være angriber. Det lå heller ikke i kortene. Eller du drømte faktisk ikke selv, som du selv også strejfer her, om at du skulle ende som en stor fodboldstjerne. Og undervejs i karrieren, der skete der noget alvorligt. Du blev ramt af kræft, og dermed en periode, hvor fodbold for dig var naturligvis fuldstændig ligegyldigt. Allerførst fodbold. Bunken, du har taget med. Den første trøje, delt dem lidt op, ja. Ude bagved, da vi sad og drak en kop kaffe, inden vi gik herind. Den første trøje, Ebbe, en klassisk Manchester United-trøje. Ja. Og ham på ryggen, det ved jeg jo godt, det er en skaldet fyr. Det er Jaap Stam. Forsvaret. Ja, jeg vil sige, det er, hvis jeg skulle nævne den værste forsvarsspiller, jeg har spillet overfor, så ville det være ham. Der har været store forsvarsspillere, men han var uhyggelig stærk. Det var dengang, til vi er tilbage i 98, Champions League med Brøndby, den her dynamitpulje, hvor Bayern München og Barcelona også var med, hvor jeg spillede over for Jaap Stam. Og det må jeg sige, det var første gang, jeg sådan virkelig stiftede bekendtskab med de store klubber og de store stadions. Fantastisk tid også i Brøndbys historie, hvor det var første gang, klubben var kvalificeret til Champions League, så det var nogle kæmpe store kampe. Ja, ja, ja. Nu slog I Bayern München, det skal vi lige huske. Det gjorde I parken, det er der andre, der ikke kunne finde ud af. Ja. Men I tabte jo, jeg var faktisk helt over på Old Trafford og se jer tabe 5-0. Ja. Til Manchester United med Jaap Stam og Peter Schmeichel. Hvorfor vælger du lige Ebbe at bytte trøje med ham, du synes er den hårdeste hund, du har spillet mod? Ja, men jeg har egentlig aldrig, kan man sige,
jeg har rigtig gerne kunne lide at bytte trøjer, sådan, men jeg har ikke sådan jagtet en eller anden bestemt. Og det er jo så typisk som angriber, så står man typisk over for en midtstopper, når kampen er slut, og så er det jo typisk ham, jeg så bytter med. Men, så det var lidt tilfældigt, men så alligevel ikke. Men ja, det var åbenbart ham, jeg stod lige ved siden af, dengang kampen var slut. Og det er jo længe siden. Nu er du blevet 51 år gammel. Ja. Du er stadig i god form. Du cyklede herind. Spiller du stadig fodbold? Ja, det er ikke så meget. Jeg spiller nogle af de her old boys opvisningslandskampe en gang imellem, men det er få kampe. Men ellers så, jeg træner rigtig meget, løber og cykler, svømmer, har lavet noget tri-sport og sådan. Så ja, jeg holder mig fornuftig i gang stadigvæk. Og du har på alle måder holdt dig inden for fodboldverdenen, siden du stoppede som aktiv spiller. Efter en karriere, der tog dig over Brøndby, Schalke 04, landsholdet, siden jobs i Silkeborg i Brøndby på landsholdet igen. Og i dag er der blevet spilleragent med FIFA-licens. Ja. Hvem har du senest solgt? Jamen, det var Luka Prip til Konyaspor, og så fik vi Mikkel Kaufmann til Union Berlin her i seneste vindue. Så ja, jeg synes, det er en rigtig spændende branche. Jeg har sådan stiftet bekendtskab med hele sportens verden igennem mange, mange år, og så synes jeg, det er fedt at bruge min erfaring til jeg kaster mig ud i den her branche. Nu har jeg været i gang et par år i Elite Consulting, og så kan jeg trække på erfaringen og så hjælpe de næste generationer på vej. Hvad kan du, når du skal sende for eksempel Kaufmann og Prip afsted, hvad kan du bruge af din egen erfaring af 14 år på topplan? Ja, man kan sige, det handler selvfølgelig meget om netværk og at have netværket og kontakten til klubberne rundt omkring i Europa. Men så handler det også om selvfølgelig at kunne hjælpe spillerne, spare med dem, hjælpe dem i de der perioder, hvor det kan være lidt svært. Og man kan sige, det er noget nemmere, når man selv har stået i situationerne på godt og ondt. Så jeg har relativt let ved at sætte mig i spillerens situation. Og så er der selvfølgelig noget helt specielt, når vi snakker angriber, hvor der virkelig er sparring en til en. Men ellers sådan overordnet set for alle spillere, jamen, der er jo det jo mere eller mindre det samme, der skal til at levere resultater. Men når du er agent, skal du så spare også efter spillere? Altså når du siger en angriber, nu så har vi Mikkel Kaufmann. Han er jo angriber. Ja. Kan du så bruge din egen angribererfaring til at hjælpe ham det helt rigtige sted hen? Ja, men der har vi selvfølgelig også den her mange. Der er jo selvfølgelig alt med netværk og kan man sige forhandling og alt det her, men alt det der imellem, det er jo også den daglige sparring, den daglige feedback til spillerne. Og det er klart, når det er en angriber som Mikkel Kaufmann eksempelvis, jamen så er det selvfølgelig endnu lettere at spare og give feedback. Nu skal vi tilbage i tiden, Ebbe. Du er født i 1972. Vi har et foto her. Altså, det er ømt. For det er et foto af dig og din tvillingbror Peter på maven af mor Margit. Jeg er nødt til at spørge, det har du hørt en milliard gange i dit liv. Hvem er hvem? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg tror, jeg... Ved du det ikke? Nej. Jeg tror, jeg er til højre. Du er gætter, ikke? Ja, jeg havde nogle rigtig gode kammerater, har stadigvæk. Der er enægget tvillinger også. Jeg kan lettere se forskel på dem på gamle billeder, end når jeg ser min bror og jeg på gamle billeder, hvor vi var så små. Altså, tvillinger kan man normalt se en lille smule forskel på. Kan man slet ikke det på dig, Peter? Jo, det kan man jo. Med årene er der selvfølgelig også flere forskellige ting, men ellers, der er nogle få billeder, vil jeg sige, fra dengang, hvor det kan være utroligt svært for jer selv også. Jeg har også fundet det her billede af dig, ja. Og Peter, og jeg ved ikke, om det er dig. Nå, det var faktisk de andre tvillinger, lige de er også tvillinger, om. De to til højre. Ja. Den ene af mine er jo kronprinsen, det er noget andet. Okay. Ved du heller ikke, hvem der er dig og de to til venstre? Jo, der er jeg ret sikker på, at det er mig. Ja, nu bliver jeg lige tvivl. Jeg tror, det er mig til venstre. Du tror ikke, du ved det ikke? Nej, jo, det er det. Og for at gøre forvirringen større, så havde I jo også en storebror, du og Peter. Ja. Og han hedder Allan, og han er til venstre. Ja, det er han. Hvor er du så? Der er jeg i midten. Er du sikker? Ja, der er jeg sikker. Hvorfor? Jamen, der kan man så se, Peter, han havde sådan en plet her ved øjet der, et modersmærke. Ja. Så, men når der er vi så også blevet lidt ældre, men altså de helt små, eller fra det er jo helt små, kan det være lidt svært at se forskel. Siden har du faktisk fået et lille ar på læben, det vender vi tilbage til, hvorfor du har lidt senere. Det kan også gøre, at man kan se forskel på dig og Peter, selvom I stadigvæk i den grad ligner hinanden. Se, nu viste vi også Allan. Han blev jo et jysk mester i boksning. Ja, det var lige inden Jimmy Bredahl blev professionel tilbage i midt 80'erne. Så ja, jeg har set mange boksekampe også. Der bankede Allan Jimmy Bredahl? Ja. Ja. Men du og Peter, I spillede fodbold, ikke? Vi har også nogle billeder fra den gang, da du og Peter spillede sammen. Ja. Og dine ambitioner på det tidspunkt, Ebbe, her er I så. Ja. Er I blevet ældre? Det er fra Hadsund-tiden. Nu gætter jeg. Du står til 3-2-1 venstre. Det er korrekt. Godt. Jeg gættede. Hvor stor er en fed t-shirt, Peter har på dig.
Ja, fra den tid, ikke? Ja. Ja, ja. Og man kan også godt se, at du kunne lide Adidas. Hvor store var dine fodboldambitioner på det tidspunkt, Ebbe? Jamen, min drøm, det var at blive ingeniør på det tidspunkt. Altså, det der billede, jeg har taget på et tidspunkt, hvor jeg spillede inden, så spillede jeg Serie 2, eller så den sidste halv sæson i Hadsund var i Serie 1. Der var drømmen at blive ingeniør. Og det var også derfor, jeg så flyttede herover i tidens morgen. Ja, fordi du flyttede ikke til København og startede karriere herover i Brøndby, fordi du sagde, nu skal jeg kraftedeme med at spille professionelt på landsholdet. Nej, det var 100% for at læse og studere. Grunden til, at jeg overhovedet flyttede herover, det var, at min tvillingbror skulle læse til kemiingeniør, Peter. Og det kunne han ikke på Aalborg Universitet. Det kunne han kun i Lyngby på Danmarks Ingeniørakademi, som det hed dengang. Og du flyttede simpelthen til København, det ved jeg, for at læse bygningsingeniør. Ja. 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 Fordi du ikke ville være så langt væk fra din tvillingbror. Ja, så vi har altid været meget, meget tæt knyttet, og dengang så det naturligt, okay, ja, så tager jeg også springe til København, og så kan vi læse sammen derovre. Så med alle de ord kan man sige, du endte faktisk derovre, hvor din fodboldkarriere eksploderede, overhovedet ikke på grund af fodbold. Ja, det kan man sige. Det, ja. det er lidt sjovt at tænke på. Det her med, at du og Peter altid, jeg ved ikke meget, I sammen i dag, men det var jo i den tid, altså det var også derfor, I flyttede sammen, om jeg så må sige, ja. I hovedstaden. Ja, altså vi boede på samme kollegium, vi havde trods alt hver vores værelse, men ja, vi har altid været meget, meget tæt knyttet, og er det også stadigvæk. Vi har også et billede af jer, hvor I har fået samme fodboldtrøje på, og der nærmer vi os så det, der bliver starten på din karriere, for her står du og Peter. Ja. Det er dig til, højre. Nej. Nå, 50-50. Der er jeg til venstre, og den her gang er jeg også sikker. Der står I så i gule Brøndby-trøjer. Ja. Ja. Og jeg skal lige sige, nu er I kommet herover, og I er begyndt på hver jeres ingeniørstudie, men I spiller jo stadig fodbold, og så lidt tilfældigt bliver I spottet af Brøndby. Ja, og de havde jo også scouts ude dengang, og der går flere historier, men en af historien er en af mine rigtig gode kammerater, Thomas Andy, som også spillede i Hadsund på det tidspunkt, kæmpe talent og fik også en stor karriere og spillede for både Lyngby og Viborg. Og historien går lidt på, det var egentlig primært ham, Brøndby, det var, vi spillede mod Osnabryg en sommerkamp i Hadsund tilbage i 92. Vi tabte i øvrigt 6-0, men historien går i hvert fald på, at det var ham, de var at kigge på, og så fik de så øje på. På min tvillingbror og jeg også, og når jeg siger, at de så det var Per Bjerregaards far, Rudolf Larsen, og så Ebbe Skovdal, der troppede op på Hadsund Stadion. Og nu er du inde i Brøndby-navn, Per Bjerregaard, som jo er mister Brøndby, ja. og den store træner, Ebbe Skovdal. Ja, og de var lige pludselig der for at se os, og min bror og jeg snakkede så med dem bagefter, de inviterede os til Brøndby, og sagde, jamen vi har hørt, I skov og læse, men kunne ikke tænke jer at fortsætte med at spille fodbold i Brøndby. Hvad sagde du til det? Jamen, jeg sagde ikke lige ja der, men det er klart, når altså, især Ebbe Skovdal og Rudolf Larsen, altså, det var jo store navne, og det har man aldrig set på sådan stadion før, det var jo smirrende. Altså, det at fortsætte fodboldkarrieren der, så jeg tror ikke, vi tænkte os om ret meget, før vi godt kunne se, at det kunne være spændende. Det. Så er der alligevel sådan en lille kim til, at du begynder at tænke, at det kunne da godt være, at fodbold kunne blive noget, du kunne leve af? Lille smule. Nej, det føler jeg egentlig ikke der. Det var altså, jeg læste i Lyngby, så havde det været nærliggende at bare spille, eller bare, men fortsætte karrieren i Lyngby, og så var målsætningen sådan, det kunne være sjovt med noget Danmarks serie fodbold. Og jeg tror, jeg sådan tænker lidt det samme her også, og jeg spiller jo også på Danmarks serie de første en del år i Brøndby. Ja, i Brøndby, og det er først i er det 94, du får kontrakt? Ja. Og der spiller du så de første år, selvom du får lidt penge for det, der ja. Spiller du ikke på førsteholdet? Nej, og jeg nåede faktisk 2 år som amatør, hvor jeg nåede at debutere i Superligaen og i Europacupen, som det hed dengang, og i pokalturneringen, og så kommer jeg så på en lille fyraftenskontrakt, vil jeg kalde det der, efter et par år. Og så, jamen, så tog det fart. Det var et altså, fantastisk, og ja, heldigvis traf jeg det valg at fortsætte i Brøndby, fordi det var bare. Altså, den vindermentalitet, den overskyggede alt i klubben, og det var så givende, det elitemiljø, der blev trænet på et ekstremt højt niveau, også på Danmarksserien, hvor Tom Køllert var træner på det tidspunkt. Ja, og det, der altså sker, er, at du de første år mest spiller Danmarksferie fodbold, og så du spiller meget midtbanespiller, også enkelte gange er du bak. Vi skal lige, Ebbe, en trøje til, og der bør jeg jo ikke sige, at det her, det er jo have følge. Ja. Ej, det er Brøndby, ikke? Ja. Og en af dine egne, nummer 12 på ryggen. Ja. Sand. Ja, der spillede jeg med nummer 12 dengang. Der er jo en helt afgørende ting for dig, fordi du kommer godt nok op i førsteholdstruppen, men er ikke fast på holdet. Nej. Indtil sådan plus minus. Indtil Peter Møller ja. Bliver solgt til Eindhoven. Ja. Så får du chancen. Ja. Hvad sker der?
Ja, men det var et langt tilløb, vil jeg sige. Og det der med vedholdenhed og tålmodighed, som jeg også siger til mine egne spillere, jeg hjælper nu som agent, jamen altså, det tager bare tid, inden man bliver stamspiller. Og i den tid, der går, jamen der skal man selvfølgelig gøre alt for at forbedre sig og gøre det så godt som overhovedet muligt. Gør det svært for træneren at sætte dig af holdet. Og, det siger de jo alle sammen. Ja, men og det, jeg må også sige, det var tung. Altså, fra 95, der er jeg med i truppen hver gang. Så vi snakker til efteråret 97, inden jeg fik mit gennembrud. Så der gik næsten 3 år, fra jeg var med i omkring første holdet, til jeg fik mit endelige gennembrud. Så der er din ambition jo sådan set flyttet, forstå mig ret, fra at du i Hadsund egentlig kun tog til København for at blive bygningsingeniør. Ja. Nu er den så flyttet fra, at du kom til Brøndby, og nu vil du kraftedeme gerne på første holdet. Er det rigtigt? Ja. Altså, du har løftet den par hylder. Ja. Ja. Ja, og det kom jo sådan gradvist. Det er klart, når man så lige pludselig får smag for det, jeg debuterer, og fra 95 hjælp, der læste jeg så stadigvæk. Jeg blev færdig med at læse til ingeniør i januar 96, så hele 95, der trænede jeg stadigvæk på Danmarksserien, Superliga-træning lørdag, og så kamp søndag. Men det var klart, fra jeg så stoppede, eller jeg var færdiguddannet, og jeg så valgte at satse 100% på fodbolden. Der var mit alt overskyggende mål. Det var helt klart at komme til udlandet. Ikke at blive stamspiller i Brøndby. Jeg vidste, der var en masse delmål, der skulle indfries, men der sagde jeg til mig selv, for at jeg kan forsvare, at jeg har taget det valg nu i forhold til at parkere ingeniøruddannelsen, som jeg har brugt 3,5 år på, og så fokusere på fodbolden, så skal jeg nå udlandet. Vi skal lige tilbage, fordi at din ambition løfter sig. Forstå det nok, det kunne nok gå der bedre og bedre. Men det er jo også det her med, at du bliver flyttet op som frontangriber. Ja. Manden, der gør det, det er jo Tom Køhlert. Ja. Også en af de helt, helt store Brøndby-trænere gennem tiderne. Han har jo trænet Superliga-holdet her i mange, mange år. Det er ham, der ligesom siger, ved du hvad, Ebbe, skal du ikke op og spille foran? Ja, men han er fantastisk træner. Jeg virkelig godt lide den træner. Han er fantastisk personlighed, Tom har også. Han skabte det der elite-miljø på Danmarksserien dengang. Der var i øvrigt kun 12 spillere i talenttruppen, der er kommet til Brøndby der i 92. Det fortæller også lidt om, hvordan tingene har udviklet sig siden omkring elite-miljøer. Men der blev trænet på et så højt niveau, derfor kunne det også lade sig gøre at blive plukket fra Danmarksserien og så være med på Superligaen, når de manglede en spiller der. Da du kom op på Superliga-holdet, der var der jo nogen, der havde spillet dig i mange år og var etableret kræfter. Hvem så du sådan mest op til? Jamen, det var jo selvfølgelig Peter Møller, jeg stod i skyggen af der. Bo Hansen var der på det tidspunkt. Ben Christensen kom hjem fra udlandet, var en del skadet. Turbo-band, ja. Så der var Strudal, var der stadigvæk på det tidspunkt, så der var jo enormt stor konkurrence. Ruben Bakker spillede også som angriber på det tidspunkt. Der var også en, man kalder Mr. Brøndby. Ja, det var så, kan man selvfølgelig vildt for, men han spillede jo så i en lidt anden position, ikke? Men det der træningsmiljø og læne sig op af de her KF'ere, som har været i Brøndby og skabt fantastiske resultater igennem årene, det var jo givende, utrolig givende til nogle spillere som jeg selv, i forhold til det her med vindermentaliteten og virkelig ville vinde. Grunden til, at jeg også sådan trak navnet Kim Vilfort ud af dig, det er fordi, jeg lige før vi lavede udsendelsen her, der talte jeg faktisk med Kim. Ja, okay. Han var ude på Brøndby Stadion, ja. Og her fortæller han, Ebbe, hvad han så i dig, hvad det var, du gjorde, da du etablerede dig på førsteholdet i Brøndby IF. Jamen, han havde jo en god fysik, han havde en god fart, han sprang også rigtig godt. Jeg ved ikke, om han har lavet noget gymnastik på et tidspunkt, fordi han var meget atletisk. Så havde han jo en fantastisk indstilling og ydmyg for opgaverne. Og så havde han det som en målscorer ofte har, en eller anden næse, eller hvad skal vi kalde det, en fodboldintelligens, i forhold til at være de steder, hvor bolden dumper ned, eller se, hvad sker der i næste situation. Altså en fodboldklog spiller. Det der med at være fodboldklog, Ebbe, det vender vi tilbage til lige om lidt, fordi der skal vi jo tale om målet mod Nigeria. Men lige inden vi tager fat på det, for det var et eksempel på, at man skal tænke sig om, når man spiller fodbold. Den kommer ikke bare ned for fødderne af en automatisk. Nu spørger Vilfort også, om du har gået til gymnastik. Jamen, det har jeg faktisk. Ja, det var flot ord, tak. Ja. Tak for det, Kim. Så jamen, jeg gik til springgymnastik. Jeg ved ikke, om det lige er kommet derfra, men timing er vigtig i fodbold, og også i forhold til et hovedstød, altså den der springkraft. Et er springkraft, noget andet er timing, hvornår hopper du, og du skal hoppe på det helt rigtige splitsekund nærmest. Men det kan godt være, at det har haft lidt indflydelse på det. En kæmpe tid havde du i Brøndby, 7 år i alt. Hvis du skal nævne sådan et højdepunkt fra de år ude på Vestegnen, hvad er det så? Fra Vestegnen? Jamen, der var heldigvis mange. Altså, vi vandt jo mesterskabet 3 år i træk.
Så vil jeg altid fremhæve mesterskaben, eller The Double i 98, hvor vi vinder inden for, ja, altså, der var mange højdepunkter, det synes jeg. Men jeg vil sige, efteråret 97, hvor jeg får mit gennembrud, hvor det næsten var lige meget, hvad jeg gjorde, altså målmæssigt, den periode, jeg var i der, der er nogle af rekorderne, der er blevet slået med årene, men altså, det var helt vildt periode, jeg var inde i der, hvor jeg sådan også fik mit gennembrud. Og nu, Ebbe, så skal vi til Paris, 28. juni 1998. Hvad er det for en fodboldkamp? Ja, det var jo en fantastisk fodboldkamp. Jamen, et af de største resultater også i dansk fodboldhistorie. Altså, det er en ottendedelsfinale. Verdensmesterskabet i 98. Jeg er desværre selv røget på bænken, fordi jeg ikke har fået scoret mål i de første kampe. Og det er jo sådan en angreb på slaget. Ja, men når vi tilbage til, hvad der sker, når du kommer ind, for så går det jo stærkt. Du får byttet dig til en trøje efter kampen. Ja. Danmark-Nigeria, skal jeg lige sige, som ender 4-1 til Danmark. Ja. Mod, altså, vi var fuldstændig undertippet mod de her fantastiske afrikanere. Ja. Der bytter du med Uche, ja, som mødte var din holdkammerat i Brøndby. Ja. Forsvarer i Nigeria efter kampen, ikke? Ja. Og så denne her trøje, Ebbe, altså, og den skal vi jo altså også se bevæge sig om lidt. Ja. Det er den, du har på, da du scorer det her, vi kan kalde dit signaturmål, ikke? Ja, det er jo helt klart, hvis jeg skulle fremhæve et mål i min karriere, så er det det, og samtidig med var der også mit første landskampsmål. Og så var vi jo total underdog i den kamp. Nigeria havde spillet fremragende i deres puljekampe og var sådan en mini-favorit til at vinde det hele. Og så gik alt op i en høj enhed for os i den kamp. Og det, der så sker, for nu skal vi se klippet lige om et øjeblik. Lad mig lige introducere. Efter 58 minutter bliver du skiftet ind. Ja. Og du er på banen i bolden er i spil i 16 sekunder, og du er på banen i 22 sekunder, før du laver ikke bare et mål, men altså et vanvittigt smukt legendarisk mål. Det er derfor, jeg kalder dit signaturmål. Må jeg godt gøre det? Ja, tak. lad os lige se det. Til Michael Laudrup der, og nu laver han sin kiggevæk-finte. Se nu der med højre foden. Buff. Og der løber du hovedstød og så højre benet ind under målmanden. Et fuldstændig fantastisk mål, som jo rummer mere end bare at sparke den ind, Ebbe. Ja, men det var et vanvittigt mål på så mange områder. Altså, for det første, jamen det var, jeg tror mere, det er Michael Laudrups signatur, det her med loppet indover. Det er jo fuldstændig unik aflevering, men timingen i det her mål, det er jo ikke sådan noget, man øver. Jeg har aldrig afdriblet en mand med hovedet, tror jeg næsten. Og den timing i målet, altså der er så mange ting i det mål her, der skal gå op i en højere enhed. Den første ting, der sker, det har vi et stillbillede af, altså et fotografi. Det er der, hvor Laudrup lægger denne her bold. Så det han gør er, han kigger mod venstre, og så spiller han den med sin yderside på sin smukke Patrick-støvle til højre. Og der er du allerede i gang med løbet på tværs af Nigerias forsvar, så du kommer fri der, hvor du forventer, bolden er. Og her har du så først hittet den hen over en forsvarer, og så er det så det andet ben. Det tror jeg er en anden situation. Skid nu med det, hvor du sparker med venstre, er det ikke rigtigt? Nej, det er lige efter her, kan man sige, afdribler ham til Ribo Vest med hovedet. Jamen, den timing, altså det er jo klart, jeg har jo set Michael Laudrup gøre det her mange gange, da han spillede i Barcelona. Så det er også fordi, det er Michael Laudrup? Ja, det er det. Og så især den der dribling på tværs, og der tager jeg en chance. Og det er det, man skal som angriber. Du skal tage en chance, du skal forudse, tingene sker, og gøre det inden situationen opstår. Så det her med at tage en chance, også hvis det skarpe øjekost går til, jamen jeg er løbet en 2-3 meter, inden bolden så bliver spillet, og det er det, der gør, at jeg lige kommer foran forsvarsspilleren. Så hvis vi skal prøve at lave dramaturgi, rækkefølge, kronologi på det her mål, så starter du et løb, da han får bolden. Ja. Så lægger han sin kigge-væk-finte bold, altså denne her, som forsvaret ikke sådan går den gale vej, om jeg så må sige. Ja. Og der er du allerede på vej ind for at håbe, den kommer deragtigt. Ja, og det er jo det der samspil mellem to spillere. Nogle gange er der flere spillere. Og så hitter du, altså du vipper den lige videre, og så sparker du den ind. Ja. Prøv lige at se den i slow motion og fortæl selv, hvad der sker. Ja. Jamen her, nu kan man så ikke se mig på billedet der, men der er jeg allerede ret vendt og på vej ned. Og så kommer det lige til at passe med den der hoveddribling. Og så er det jo så også igen med timing, at timing er, så jeg kan fortsætte mit løb. Og bolden falder ned, så jeg kan halvflugte den ind. Altså havde den været lidt kortere eller lidt længere, jeg måske ikke kunne have afsluttet på den første gang, jamen så var det aldrig blevet en afslutning, fordi så var forsvarsspilleren kommet imellem. Og du har selv nævnt, det er måske det er dit første mål på landsholdet? Ja, det var. Også det flotteste, ikke? Jo, det er det. Er de alle de 180? Ja, det er, jeg vil sige, det får en flot førsteplads, det vil jeg sige.
Og kampen ender jo 4-1, og I går videre, og så ryger I ud til Brasilien, hvor du også er med en del af kampen. Men det her verdensmesterskab, Ebbe, i 1998, der er du for det første stadigvæk i Brøndby. Men under slutrunden her, altså før kamp mod Nigeria, der gemmer du jo faktisk på en frygtelig hemmelighed, for du har fået store, store smerter i din højre testikel. Ja. Hvordan har du det? Ja, men det var vildt at tænke tilbage på, at jeg ikke... jamen, jeg kunne mærke, der var et eller andet. Det var en følelse. Det gjorde ondt ligesom at få et spark i skridtet. Der var et eller andet, jeg kunne mærke. Det føltes ikke rigtigt. Og det delte jeg egentlig ikke med nogen i den periode og skjulte. Heller ikke din kæreste? Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Jeg har aldrig sådan... Jeg har heldigvis altid været frisk og rask, og har aldrig haft brug for at gå til læge og sådan noget. Og har egentlig heller aldrig været vant til at snakke om de ting her. Så det jeg siger det i bagspejlet, var det mærkeligt, men jeg kunne bare ikke rigtig få snøvlet mig til læge og få det delt ikke engang med Trine dengang. Men i den tid, og også mens du deltager i slutrunden i Frankrig, og hørte, at der er masser af knald på, også i Brøndby, hvor meget kan du mærke det? Altså, hvor ondt gør det? Jamen, det kan man jo altid graduere, men det gjorde ondt på den måde. Også jeg spillede med lyske bukser dengang, dem tog jeg altid af. Det var det første, jeg gjorde i spillerbussen på vej hjem, fordi jeg kunne mærke, det gjorde ondt. Så der var nogle smerter, jeg tænkte, det er jo mærkeligt. Jeg skal jo ikke gå og have smerter her hele tiden. Men var det smerterne, du reagerede på, eller frygten for, hvad det kunne være? Ja, nej, det var smerterne, ikke? Og frygten gjorde så nok, siger de bagspejlet, at det var det, der gjorde, at jeg ikke gik til læge, hvilket jo er den helt forkerte beslutning. Du siger det til Trine på et tidspunkt, og så ved jeg, at du lader dig undersøge af din læge, som først frikender dig, så kommer du til nye undersøgelser, du presser på, om jeg så må sige, fordi du ikke stoler på det, lægen har sagt først, og så får du endelig en undersøgelse, som konstaterer, at du har kræft. Ja. Var du bange? Ja, det var jeg altså. Det kom så egentlig også i hele det forløb, mens jeg selv går med den frygt, kommer hjem fra slutrunden, så ringer en af mine rigtig gode barndomskammerater og siger, at han har fået testikelkræft. Altså fuldstændig vild situation, og jeg er faktisk på sygehus, mens han endte med at få kemo og alt muligt. Og det var også det, der gjorde til sidst, så kunne jeg simpelthen ikke holde det skjult, at jeg også gik med den frygt. Og så Trine, min kone, spørger så ind til det på et eller andet tidspunkt, hvor jeg så bryder sammen og så endelig får det delt. Og så var det her forløb med lægen, og måtte presse lidt på og kommer så bliver så endelig henvist til Herlev sygehus til en scanning, ultralydsscanning. Det skal der til, for man sådan for alvor kan se, om der er noget galt. Og den får du lavet, ved jeg, den 27. august 1998. Der ligger du simpelthen på Brixen ude på Herlev sygehus og kan følge med live i scanningen op på en skærm. Og der kan du faktisk se, at der er noget galt. Ja, jeg har jo aldrig set sådan ultralydsbilleder, og vidste ikke, hvordan det skulle se ud. Men da jeg så ser sådan helt fuldstændig sort plet på skærmen, så kan jeg godt... tænker, at det er sgu ikke godt, det der. Og lægen siger også, du har kræft. Ja, altså, de har jo set de der billeder mange, mange, mange gange før, og han siger med 99% sikkerhed, så er det testikelkræft. Nu spurgte jeg dig før, om du var bange, da du gik med smerten, altså den fysiske smerte nede i din højre testikel, da du får at vide, at du er ramt af cancer. Ja. Blev du vel også bange? Det var mærkeligt. Altså, jeg set i bagspejlet nok sådan en eller anden choktilstand, fordi jeg røg totalt i handlingsmode der. Jeg græd ikke, jeg var ikke på den måde påvirket. Trine var selvfølgelig helt påvirket af det, men jeg havde sådan, okay, det er konstateret, hvordan kommer vi videre herfra? Ja. Jeg havde 100 spørgsmål rundt i alle afdelinger, i forhold til, hvornår kan jeg blive opereret og alt det her. Så var det første, dengang jeg kom hjem, hvor jeg så lige pludselig gik det op for mig, hvad det var, jeg egentlig lige havde fået at vide. Inden vi taler om, at det heldigvis går godt for dig, så tænker jeg, hvad betyder fodbold i al den tid, hvor du går med frygten, både for det, du ikke ved, hvad er, og så selvfølgelig også, da du får konstateret, at du lider af en risikofyldt sygdom? Ja. Jamen, selvfølgelig er fodbold jo ikke noget. Altså, det er jo, altså, fodbold, det er jo klart, når man er i det, så er det liv eller død. Altså, det der med, om man virkelig vil vinde en fodboldkamp, men det er jo klart, det er set i det perspektiv, er fodbold jo fuldstændig ligegyldigt, og det blev jo også, altså, jeg kunne parkere det så let som ingenting, og så fuld fokus på, hvordan jeg nu skulle komme igennem det her sygdomsforløb. Var du bange for at dø? Ja, det stræffer, den der angst er der jo. Altså, vi kender alle sammen nogen, der har haft kræft, og der er ikke alle, der overlever. Altså, jeg havde, kan man sige, når det nu skulle være, så ramte jeg en rigtig god kræftart, fordi der er enormt stor helbredssandsynlighed. Det er op mod 95% af alle testikelkræfttilfælde, der bliver helbredt. Men når det så er sagt, så
så kan man bare ikke lade være med at tænke på de 5%, der er tilbage. Og vi mennesker husker deres undersøg. Ja, det er en god idé. Det der med at ikke at hellere gå til læge en gang for meget end en gang for lidt, og det har jeg altid sagt, men ja, jeg lærte meget af det, og jeg var heldig. Det var en langsom udviklende form for testikelkræft, for ellers så havde det været fatalt, jeg ventede så lang tid. Og du blev også opereret rigtig, rigtig hurtigt efter den her konstatering fra scanningen på Herlev, at du har testikelkræft og får fjernet din ene testikel. Det er rigtigt, ikke? Jo. Og så vælger I, du og Brøndby, at gå ud med historien. Der er jo ingen, der har kendt til den anden end lige din nærmeste i den periode. Og det giver jo et voldsomt masse omtale, at Ebbe Sand, landsholdsstjernen, center forwarden, har kræft. Ja. Blandt andet denne her forsideæbe fra BT. Ja. Og kan du huske den? Ja, det kan jeg selvfølgelig lige tydeligt huske. Men det var jo en vanvittig hård tid. Jeg tænker også på det her billede. Det er ikke for at sidde og bashe BT, men der, de har jo fundet et billede af dig, hvor du har et sår i munden. Ja. Det var også det, jeg nævnte, for du har faktisk taget et lille ar. Ja. Men det er jo intet som helst med din cancersygdom at gøre. Det var simpelthen fordi, at du under en træning havde stødt sammen med Jesper Thyssen, ikke? Jo. Jo, altså, det kan man mene, hvad man vil med. Altså, det er jo klart, det ville også have været mærkeligt, hvis de så havde valgt det billede, hvor jeg jubler efter scoringen i 98. Så medierne finder et billede, hvor jeg ser lidt tølle ud og sådan ramt ud, som passer til sammenhæng. Men det var jo, altså, det er jo vanvittigt hårdt at blive konfronteret med en så voldsom sygdom som kræft. Og det er svært i sig selv, når man så skal dele det med medierne og håndtere alt det der. Jeg var ikke så gammel på det tidspunkt, så det var selvfølgelig... Men jeg valgte at være åben over omkring det, og så det blev ikke skrevet direkte, men mere eller mindre direkte. Alle kunne i hvert fald læse mellem linjerne, at det ikke var godt. Jamen, det var jo også en hård tid. Du nævner dig selv, det her med, alle pludselig skulle snakke med dig om noget helt, helt andet, end de var vant til. Altså, pludselig var det din sygdom, der var det handlede om. Ja, og så alligevel så gik der jo heldigvis relativt kort tid, inden jeg var tilbage igen, og jeg var også hurtigt til selv og bare fuld fokus fremad igen, og jeg må sige, der undervurderede jeg det voldsomt, hvad det egentlig også sådan mentalt gjorde ved mig, det der i forhold til at komme videre. Fordi fysisk spillede vi Champions League kvalifikationskamp mod Košice dagen inden jeg fik konstateret kræft, og under 3 uger senere, efter jeg havde fået konstateret kræft, blev opereret, blev scannet og faktisk blev helbredt og fået at vide, at jeg var rask igen. Jamen, der spillede jeg mod Bayern München. Der går ikke mere end 3 uger. Altså, men de 3 uger, de gjorde et eller andet ved mig, det må jeg sige. Men jeg ved, at selvom du kunne spille igen, at du sådan fysisk var hurtigt på toppen igen, så var du ikke helt klar i hovedet. Altså, der var sket en eller anden balanceforskydning i dig. Ja, og det var jeg tilbage til dit spørgsmål. Hvad fodbold betyder i den sammenhæng. Problemet var, da jeg så startede op igen, der gik jeg lidt stadigvæk med den der følelse af, at det er jo ligegyldigt. Altså, hvad er fodbold? Altså, ja. Hvis du sammenligner det med at være sund og rask, og så jeg manglede det der sidste, eller ikke kun det sidste, men manglede virkelig den der agerighed, jeg altid har haft. Altså bare ville det mere end alle de andre, og så arbejde hårdere, og så vinde kampe for enhver pris skyld. Er det også derfor, at der gik 8 måneder? Før du scorede igen på landsholdet? Ja, men det var jo, altså, det er jo først der, vi er så i september her, og det er først der, jeg simpelthen får en julepause og får det hele på afstand og en opstart der. Og så har jeg en virkelig god periode på landsholdet der i foråret, hvor jeg scorer en 3-4 kampe i træk. Men der går de her 4-5 måneder, inden jeg sådan mentalt virkelig var der igen. Da du og jeg sad for nogle uger siden og drak en kop kaffe sammen nede, vi bor ikke så langt fra hinanden, der sagde du til mig, at det, der skete her med din kræftsygdom, faktisk også gav dig noget, en styrkelse. Det styrkede dig, altså det gjorde dig endnu mere ambitiøs. Er det rigtigt forstået? Ja, fordi det var lidt det der med også over for jer selv. Fordi det var jo også, som jeg var inde på tidligere, det her med mit alt overskyggende målsætning og drøm, da jeg valgte at sige, okay, nu parkerer ingeniøruddannet, det var at komme til udlandet. Og jeg var snublende tæt på det. Altså var jeg ikke blevet syg, så var jeg blevet solgt i det vindue der. Og så skulle det være sådan, også over for mig selv, at bevise, jamen, det var et stort bump på vejen det her, men jeg skal nok nå mit mål. Jeg skal lige sige, Ebbe, at i 2002, der udgav du den her bog, skrevet af Bo Østlund, der hedder Ebbe Sand, eller udgav, du fortæller dit liv her, også forsiden på skærmen, til journalist Bo Østlund. Det er, mens du stadigvæk spiller, eller slutningen af din karriere. Ja. Og der står meget, meget mere i Ebbe Sand, mennesket bag målene, om den tid, du og Trine gik igennem, før, under, og efter du heldigvis blev erklæret rask igen. Så griber vi, Ebbe, i trøjebunken igen.
Det er måske lidt svært at skifte emne, men heldigvis er du her og kom tilbage og spille fodbold. Ja. I Schalke 04. Ja. Og der skifter du til kort tid efter. Ja, men det var blevet en fantastisk tid. Det er jo altid det der, når man skifter klub, og er det det rigtige match? Og det må man bare sige fra dag 1, da jeg kunne mærke, at det føltes rigtigt. Og det, er, og det der med, hvad er det, der motiverer dig for at nå dine målsætninger også? At det, at Assauer kom der, det var det der blåstempling af, at han turde at skrive kontrakt. Og Rudi, med mig der, du taler om Rudi Assauer, manden med den lille cigarstump, som jeg siger legenden i, her er han i Schalke 04. Ja. Det var jo simpelthen ham, der ville have dig. Ja, den vildeste personlighed. Og vi havde et meget, meget tæt forhold, og jamen, han havde egentlig fulgt mig helt tilbage i 98, inden jeg blev syg, og så gik der jo så de her der står han også. 8 måneder. Ja, der er vi i lufthavnen på vej derned. Og det var, jamen, det var sindssygt taknemmeligt for den dag i dag, at han turde det på det tidspunkt, fordi den der blåstemning af, at jeg var sund og rask, at han turde det. Så den der tillid, han viste mig på det tidspunkt, det har altid været en fantastisk motivation for mig i Schalke. Og du valgte Schalke, men det var ikke de eneste, der bejlede til Ebbe Sand dengang, fordi du havde jo et kæmpe succes i Danmark og på landsholdet selvfølgelig. Så hvem var ellers ude efter dig? Ja, men der var nogle. Jeg troede jo, jeg havde en drøm om, at det skulle være Premier League, så der havde været nævnt nogle klubber på det tidspunkt. Og så var der Fenerbahce også, hvor jeg allierede mig lidt med Jesø på det tidspunkt. Der var jo ikke Vejscout og alle de her data dengang, så jeg gav Jesø et videobånd. Altså landsholds-Jesø? Ja, landsholds-Jesø. Min navnebror. Ja, Jesø. Det er ham. som jo jeg nåede at spille sammen med i Brøndby. Hvad siger du? Du gav ham en video? Ja, så fordi han vidste, at Fenerbahce helt vildt gerne ville have mig, og han var jo kæmpe stjerne dernede. Så han har du ikke nogen mål, så fik han på de gamle VHS-bånd, havde jeg nogle mål liggende, som jeg så, hvor jeg gav Jesø det her bånd, og så viste han dem ned i Fenerbahce, lidt bag om ryggen på Per Bjerregaard på det tidspunkt. Han styrede det hele med hård hånd. Ja. Det gjorde han i øvrigt godt, men jeg måtte lige presse ham lidt en gang imellem, så der skete noget. Og du nævner Per Bjerregaard, fordi dengang var situationen jo den, at det var faktisk ham, der forhandlede på dine vegne. Du kunne alt andet lige bare sidde og vente på, hvad han kunne få ud af en klub, og det blev så Schalke 04. Ja. Og jeg ved, at Per Bjerregaard ringede til dig, da det var på plads, og sagde, tillykke Ebbe, du bliver en meget rig mand. Kan du huske det? Ja, og det var jo, ja, jeg kan lige stødeligt huske. Jeg kan lige huske, at han sagde det på den der måde, men det var det der med at sidde hjemme. Jeg vidste, at nu forhandlede han med Schalke. Nu var den store boss Rudi Assauer. Han var i Danmark, og Per Bjerregaard og Brøndby-delegationen var i fuld gang med at forhandle ind i Bredegade. Det var Ole Borg, der var formand i bestyrelsen dengang, så inde på hans kontor. Og jeg venter egentlig på den her opringning derhjemme, og jeg tror, Per havde sagt, jamen jeg regner med, at jeg ringer klokken 1, og den blev 1, den blev 2, og jeg tænkte, nej, det bliver ikke til noget. Så ringte han klokken 3, 2 timer senere, inden han havde sagt, så kan du godt komme ind, nå tingene mere eller mindre på plads. Så det var jo, det er jo også en af de opringninger, jeg kan huske. Og et helt vildt 1998 og 99 for dig, fordi kræftsygdommen rammer dig, du scorer mod Nigeria for debut på landsholdet der, og så bliver du jo i øvrigt, Trine bliver gravid, ja. Og I to bliver gift. Ja. Se der. Ja, åh, ja, det har du også vundet. Og du bliver tysk mester og årets spiller. Ja. Cirka et år. Ja. Nej, tysk mester. Nej, undskyld, ja. du bliver, hvad jeg har skrevet her? Ja. Nej, du bliver overspiller. Ja. Det er, fordi jeg har nogle noter, beklager ja. Ebbe. Ja. Ja, det kommer jo nok til, det ja, tabte du ikke tyske gør, mester, skal jeg jo tænke på. Ja. Men du bliver i hvert fald den dyreste i Tyskland. Ja. Ja, det var. Det pres, der er på dig, da du kommer til Schalke, en arbejderklub nede i Gelsenkirchen, som det, man kaldte das 10 millionen D-mark-manden, altså du var den dyreste på holdet. Ja. Hvor hårdt var det for dig? Pludselig at være sådan den tur. Ja, det var hårdt, fordi det er jo igen det der, hvis man begynder at tænke over, hvordan skal man leve op til sådan deres 1 million mand. Jeg var så gammel, vi snakker i D-mark dengang, men sådan i rundtal var det 40 millioner kroner, det dyreste indkøb i Schalkes historie på det tidspunkt. Ja. Og jeg havde altid presset Per også dengang. Men lad os nu udnytte den her situation, at jeg scorer så mange mål, og til at jeg kan komme videre. Men jeg må sige, da jeg så står der i Schalke på det tidspunkt, der kan jeg virkelig mærke, det er først nu, det starter. Hvordan kan du mærke det? Jamen, det der forventningspres, og lige meget, altså alle de artikler, der blev skrevet om mig dernede, der var altid nævnt deres 1 million mand. Altså det der prisskilt, det hang bare fast. Og jo dyrere du har købt ind, jamen, desto større forventninger bare. Og der kunne jeg mærke et enormt forventningspres. Hvad skulle du mobilisere i dig selv for at leve op til det? Fordi det var jo lidt kompliceret i starten, du blev lidt kritiseret, men der gik ikke så lang tid. Så begyndte Ebbe Sand at bumpe.
Ja, og det er jo det der med at glemme prisen. Altså, fordi det er jo, i dag er det jo endnu mere vanvittigt med de priser. Altså, jeg var købt for det, de havde set, jeg havde leveret på landsholdet i Europa, lige kampe og for Brøndby. Og træneren Hyb Steven, som også havde fantastisk forhold til, han var også god til at forsøge til det der pres fra mig. Men det er klart, medierne fokuserede hele tiden på det. Jeg scorede i min første officielle kamp. Hvor vi vinder 1-0 i pokalen. Så alt var godt, en god start, men så scorede jeg ikke i de første tre Bundesliga-kampe. Mm-hmm. Og så der er så gået de her to-tre uger. Så allerede på det tidspunkt var jeg fælde Einkauf og flop, og altså, det var en kæmpe fejl, Schalke havde købt mig. Hvis man tager den tid, sådan kort fortalt, så når du at blive topscorer i Bundesligaen. Du bliver jo den Schalke-spiller, der sælger flest trøjer, altså du er den mest populære i klubben. Og I vinder pokalen et par gange, og nu vender vi tilbage til lige om lidt det mesterskab, der smutter i sidste øjeblik. Hvad var det lykkelige i dit, altså i at det blev Schalke, der blev dit match? Jamen, og det viser, det er en arbejderklub, og jeg har altid også, kan man sige, godt kunne lide at arbejde. Nogle gange, når jeg ikke scorede, så fik jeg faktisk kritik for, at jeg løb og arbejdede for meget, og blev nu bare deroppe i feltet. Men omvendt, når man så både arbejder meget og scorer mange mål, jamen, så er det rigtig godt. Ja. Og det med Schalke og den der arbejderklub, for det første, hvis ikke du arbejder hårdt i sådan en klub der, hvis man slår op i banen, eller hvis ikke man forsøger igen erobre bolden, hvis man har tabt den, så er du færdig dernede. Jeg har også oplevet, hvor 62.000 tilskuere pifter af vores egne spillere, fordi de ikke arbejder hårdt nok. Ja. Men når man så gør det, så i de perioder som angreb, hvor jeg så ikke scorede mål, jamen der var det lettere at komme igennem, fordi fansen, det kunne de godt acceptere, så længe jeg bare arbejdede hårdt. Så der var et godt match, fordi det var ikke sådan noget, jeg skulle tænke over at gøre. Det var sådan, jeg havde altid spillet. Og Ebbe, et vildt godt hold, der jo simpelthen ligger i toppen af Bundesligaen i flere år. Men der er jo en sæson, som paradoksalt bliver vi nødt til at nævne den, for i 2000-2001, der vinder I pokalen, ja. Og I ligger i spidsen af Bundesligaen stort set hele vejen igennem, men det hele smutter. I 4 minutters overtid, tror jeg det er, der Bayern i sidste øjeblik får 1-1 i deres kamp, og så taber I det mesterskab, som I, at det siger alle jo, I havde simpelthen fortjent det. Ja, det var jo, altså, ja. Prøv at se det her billede, Ebbe, som vi har, hvor I står, og der er I altså lige fået at vide, at Bayern har udlignet, ikke? Ja, men der har vi jo været i omklædningsrummet, og der er måske gået en halv time efter. Vi var i fuld gang med at fejre mesterskabet, fordi vi fik faktisk at vide i forlængelse af vores kamp, at den var slut i Hamburg, og at Hamburg havde vundet 1-0. De scorede jo i det 89. 20. minut, men så får Bayern så udlignet efter. Og dengang var der jo ikke iPhone, der var ingen, der vidste, der fik de her live og opdateringer, så... Og på det her tidspunkt, der er gået 43 år siden Schalke senest vandt mesterskabet, der var en vanvittig euforisk stemning. Folk var altså jublet helt vildt crazy. Der var det der billede, der står vi op på tribunen og kigger. Der er ikke en, der har forladt stadion. Der så står 62.000 mennesker dernede, og alle sammen står bare og græder over. Og det er jo igen det der fodbold. Men fodbold, det er et og alt for det område dernede. Men trods det mistede mesterskab, altså i overtiden, det er jo simpelthen, altså det må jo næsten martre dig. Det må være sådan noget, du tænker på lige før, der falder i søvn. Ja, det er lige før. Normalt kan man jo ikke huske, hvem der blev nummer to, men alle kan huske det. Nu var det lidt eller det i den her sommer, hvor Dortmund smed det til sidst. Men det var jo, det gjorde så ondt, fordi vi havde fået at vide, at vi var mester, og vi var i fuld gang med at fejre det, men det der med følelsen af at være tysk mester, den kan jeg fremkalde, fordi den havde vi virkelig helt inde under huden inden. Men stadigvæk, Ebbe, når du tænker tilbage på dine år i Schalke, så var de lykkelige? Ja, det var en fantastisk tid, og jamen, vi var med i toppen af Bundesligaen og kvalificerede os til Europa League eller Champions League i stort set alle årene, så det var en fantastisk tid, og også hvor jeg spillede stort set alle kampe. Og du er ret god. Vi har lige et citat fra selveste kejser Franz Beckenbauer, som sagde om dig dengang. Han sagde, Ebbe Sand er en af de bedste angriber i Bundesligaen. Han er simpelthen en klassespiller. Det sagde denne mand. Det er jo en ret god mand at få ros af. Ja. Du stopper i 2006 dernede, og stopper helt som spiller. Ja. Altså, det er dumt at spørge, hvorfor du allerede stopper som 34-årig, men det er vel derfor, ikke? Ja, det var relativt høj alder. Nu spiller man måske lidt videre, og jeg var jo egentlig fysisk, kunne jeg godt have spillet videre på et lidt lavere niveau, men jeg kunne godt mærke, at jeg kunne ikke holde de unge fremadstormende angriber bag mig mere dernede, og jeg havde ikke lyst til at stoppe efter et år på bænken i Schalke. Så ville jeg hellere stoppe, mens lejen var god, og mens jeg var på toppen. Kunne du være blevet længere? Ja, men der er forlængere sidste gang.
med Schalke, med Arsauer. Der forlænger jeg kun med et år. Den løb ud i 5, og så forlænger jeg så til sommeren 6. Og der kunne jeg godt have fået 2 år. Det var faktisk mig selv, der valgte at sige 1 år nok. Og som jeg husker, på et tidspunkt havde du et par år før sagt også farvel til landsholdet, ikke? Ja, jeg stoppede i forlængelse af slutrunden i 2004. Er det også det, du tænkte, at det ikke sikkert, at jeg skal starte inden? Nej, det var mere det, jeg kunne sige. Der havde jo kun 1 år tilbage i Schalke, og jeg synes, der var jeg ved at være lidt presset fysisk og mentalt, alle de rejser, der altid er afsted. Der kunne jeg godt mærke, at jeg havde brug for, okay, nu fokuserer jeg kun på Schalke, fordi der var målet, okay, hvis jeg kunne fokusere på Schalke, så skulle jeg gerne kunne få forlænget kontrakt med yderligere. Jeg har også fornemmelsen af, at du vel ikke synes, det var skideskæg at sidde på bænken. Nej, det var jeg heller ikke vild med. Men Morten Olsen, han mente jo godt nok, at jeg var stoppet for tidligt. Jeg følte jo egentlig, at der var andre, der var klar til at tage over. Men det var der jo også. Altså, men jeg var ikke god til at sidde på bænken, det må jeg sige. Men det var også det, der gjorde, at jeg så måske arbejdede lidt mere på træningsbanen. Fordi jeg var ikke god til ikke at starte ind, må jeg sige. Hvis man nu kigger, Ebbe, på de tre hold, du har spillet på, altså Brøndby IF, Schalke 04 og landsholdet, så er det jo, altså det er jo lidt det samme, du har spillet, nemlig angriber på alle tre, men du har også spillet i forskellige systemer. Ja. Og groft sagt kan man sige, du har spillet nogle steder, hvor du var ene angriber, altså hvor man spillede med en forrest, og andre gange, hvor du havde en lejekammerat slash marker op foran. Ja. Hvad kan du bedst lide? Jamen, jeg synes altså også min allerbedste periode i Schalke der med anden sæson, hvor vi vandt pokalen, og tredje sæson der vandt vi også pokalen en gang mere, og så var vi jo tæt på at blive mester. Der spiller vi 3-5-2. Der havde en fantastisk angrebsmakker i Mpensa. Det der samspil, vi havde forståelse for hinandens løbemønster og det med at gøre hinanden gode. Nogle gange så er det altså en fordel at have en angrebsmakker deroppe, og så var der, jamen så skulle jeg jo mange mål efter indlæg, så jeg havde brug for nogle kanter. Og der spillede i det system, spillede vi med 2 rigtig, rigtig gode kanter. Og så havde vi jo så Andreas Møller, som lå på tieren. Du har også spillet i tomandsangreb, som jeg husker med Jon Dahl. Ja, men det var så mere, kan man sige, i Morten Olsens system, sådan 4-2-3-1. Og det er jo igen det, man kan altid snakke om systemer. Det er det, man er utrolig afhængig af som angriber. Det er selvfølgelig at blive serviceret, og man har relationerne mellem de offensive spillere. Jon lå jo på 10'er-positionen, men Jon var jo fuldblods angriber, så vi havde hele tiden det der vekselspil mellem os. Men skulle du så må sige, agere på en anden måde, alt efter om du var ene angriber, eller du havde en ved siden af dig? Ja, man kan sige, altså når man spiller med 2, så er der lidt mere frihed til at bevæge sig mere frit, også at komme lidt ud i siderne, hvor hvis man virkelig kun spiller med 1 dyb 9'er, for det første så er der ikke ret meget plads. Du lægger altid mellem 2 midtstopper, som nærmest kun har fokus på den 9'er. Og så er der en 6'er, der også står lavt, så der er ikke ret meget tid på bolden, og der er ikke ret mange rum at finde. Hvad er så fordelen ved at spille med 1 foran? For der vil jeg måske sige, så skal du bare spille med 2, fordi så er det nemmere at score. Ja, men det giver selvfølgelig plads til nogle kanter, der kan komme ind i banen, eller selvfølgelig også stadigvæk slå indlæg, men de kan søge ind i banen, bare skal komme i overlap. Men når man kun spiller med 1, det er også derfor, man snakker om med en falsk 9'er en gang imellem. Fordi den... Det havde jo ikke dengang. Det er sådan noget nyt noget. Ja, det er sådan noget nyt noget. Men der er jo også... Nu nørder jeg selv lidt, da jeg lavede pro-licens, hvor jeg kiggede på den dybe angriber. Hvis det virkelig... hvis man virkelig bliver i den position, så rører man ikke bolden ret meget. Så det kræver virkelig et mentalt mindset, også hvor du virkelig brænder for at score mål. Fordi der nørder jeg i, det var Postiga fra Portugal, og så var det Gomes fra Tyskland. Gomes, han rørte jo næsten ikke bolden. Men hvis bare en angriber rører bolden, når der er mål, så er alt godt. Nu skal vi lige tilbage til Nigeria-kampen i 98, 28. juni. Mm. Hvad spillede I med der? Det kan jeg ikke huske, da du var inde. Der spillede vi, det var under Bo Johansen, der spillede vi 4-4-2. Og hvem var den anden deroppe? Nu kom jeg jo ind i den kamp. Nej, det er også Peter Møller. Det var Brian Laudrup og Peter Møller, der startede inden den kamp. Ja, Brian Laudrup var i hvert fald med. Kan du huske ham, der scorer? Du scorer til 3-0, ikke sandt? Jo. Hvem scorer til 4-0? Det var Helvede. Ja. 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 Ham har jeg nemlig også talt med. Okay. Thomas Helve, ja. Som jo i dag er assistenttræner i OB, som jeg husker det, ikke? Jo. Og ham har jeg faktisk snakket med, fordi han var jo lidt tidligere på landsholdet end dig. Ja. Men I var der samtidig. Og jeg snakkede, Ebbe, med ham om, hvordan det var at få dig, altså din betydning for landsholdet, da du kom her. Han var jo over det hele, og han var jo sådan en type spiller, som ikke gemte sig i vejen. Han kunne rigtig, rigtig mange ting. Han kunne være sådan en spilstation. Hver gang du vidste, at du var i problemer, kunne du lægge den op i frontkæden deroppe, ikke? Så skulle Ebbe nok slås på bolden og holde fast i den og sørge for at holde komme med frem, så vi kunne etableres længere frem. Så
en super værdifuld spiller for det landshold, jeg var en del af på det tidspunkt. Hvordan vil du beskrive Ebbe Sand, mennesket Ebbe Sand? Jamen, jeg tror, jeg vil faktisk gå tilbage til sådan en den her slagsang, der er omkring Ebbe, ikke? Altså, vi kalder, jeg ved ikke, om det er for hans brøndbetid, at man synger Ebbe Sand, Superman og alt det her. Og jeg vil faktisk godt dele det der Superman op i Superman i stedet for en Superman. Fordi han er en Superman, yderst behagelig person at være sammen med. Der er noget sådan noget, du får selv ind på, at han er jyde og meget ydmyg over for tingene og sådan noget, ikke? Men altså, det er jo en mand, du i bund og grund, du kan stole på. Det var han på banen, og der var han jo også væk fra banen. Altså, en behagelig fyr, en, der kunne snakke om alt, eller kan snakke om alt. Og han har nogle værdier, der gør ham til en supermand. Sagde Thomas Helvig. Nå, det var flot. Der er ikke noget så svært som at svare på spørgsmål, hvor man bliver rost. Men jeg vil sige, at når man taler med folk om dig, og læser folk, der siger noget om dig også i bogen her, så kan de jo alle sammen godt lide dig. De kan godt lide, at du er et menneske med begge ben på jorden, og du er ligesom du var, da du var en knægt i Hadsund. Mm. At du simpelthen har opført dig ordentligt. Og nu nævner Helvig også i interviewet her, det her Superman. Mm-hmm. Kan du huske, hvad det var, de råbte på Brøndby Stadion i gamle dage? Jamen, de havde jo den der sang, det var jo, og der var jo de igen det der tilbage til de der tre år fra bænken, så jeg var jo den der spiller, der kom ind fra bænken og skulle altid. Ebbe Sand, kan du huske det? Ja, jeg kan godt huske sangen, og Schalke lavede også ind med det, og det, jeg har jo godt navn i forhold til, at det er lettere at rime på og sådan noget, så det var okay. En fed sang, det der. I Brøndby var det noget med Ebbe Sand, ja. Ebbe Sand, du er en rigtig supermand, og også noget med, vi ved, hvad du kan. Ja. Og du var ikke noget, man kunne råbe på stadion, man gjorde det også, når man gik efter kampen, og du som sædvanligt havde scoret. Ja. Så råbte man, hvad råbte man i Schalke? Ja, men det var jo, den kørte på Boney M, der nu kan jeg ikke helt huske, men der var et de bryggede flere og flere vers på med årene, men ja, dem må du lige finde på nettet. Jeg er ikke den gode sanger, men ja, det var meget underholdende også. Ebbe, det har været en stor fornøjelse. Du tog til København og blev en kæmpe fodboldspiller, men ville være bygningsingeniør. Har du nogensinde brugt den uddannelse? Nej, ikke direkte, men jamen, sådan indirekte. Det er jo altid godt at lære noget. Man kan jo altid bruge det i en eller anden sammenhæng, men det der med at sidde og beregne på altaner eller broer eller et eller andet, de der forgrummede beregninger, jeg kunne finde ud af dengang, dem har jeg ikke brugt, men dem var ikke spildt, og så har det altid givet mig det der sikkerhedsnet, altså det der fundament at stå på, hvis jeg kunne jo ikke vide på det tidspunkt, det, at det ville gå, som det gjorde som fodboldspiller, så det har altid givet mig en ro i, at jeg havde noget at falde tilbage på. Når du kigger tilbage på alt det, du har været igennem, og som er grunden til, at du har siddet her en lille time og snakket med mig, nemlig en fantastisk fodboldkarriere, gør du det så bare og tænker, fantastisk det, jeg har haft med at gøre, eller hvad er ligesom billedet af dine første 51 år, hvor 15 af dem foregik på fodboldtopplan? Jamen, det fortæller jo om. Det er også derfor, jeg er blevet i branchen, fordi jeg kan ikke undvære fodbolden. Den der glæde, det fællesskab, det passion, sporten, de oplevelser, det giver sammen med andre. Altså, det er også det med at kunne fremkalde noget, nogle minder, nogle billeder, altså let som ingenting, af noget, der er så mange år tilbage. Det er der ikke ret mange andre steder, man finder i sportens verden. Du har også den der vindermentalitet, som alle sammen har, ikke? Jo, det, jeg går meget op i at vinde, må jeg sige. Og hvad så, når det gælder om at rafle? Ja, det i liv, ja. Det går jo meget op i. Og det er jo fordi, du ligesom alle andre, der er med i programmet her, ja. Skal have et af Frede Høstes raflebæger. Fedt. Nu, altså, du kalder det liv. Ja. Vi andre kalder det snyd. Eller snyd, ja. Ja, velkommen til København. Ja. Er det fire, ikke? Jo, ja. Fire terninger. Og hvad er så, der går ud? Nu skal du, det er dit raflebæger fra nu af. Jamen, altså, det, nu det kommer jo an på, mange man spiller sammen. Men typisk så, hvis man er fire, så skal man så gætte, hvor mange der er hver. Og nu vil ja, jeg må ikke se dem. Nej, du må ikke se dem. Så alle slår. Så er du også god til at løbe? Ja. Så lad os nu se. Nu sker der noget her. Ikke? Lad os nu sige, at jeg har slået det der. Ja. Og så der er en 1, 2, 3, 4. Men når du har stribe 1, 2, 3, 4, så tæller det på 5 af ting. Så hvis vi sidder 4, så er der 16 terninger. Så i stedet for 16 sekser, hvis alle lige pludselig er sekser, så kan der faktisk være 17, fordi jeg det her vil tælle på 5 sekser. Okay. Så der er meget taktik, og du må jo lyve også. Ja.